Og hej alle sammen. Ja, vi begynder på en ny serie. Ja, nemlig Terraria. Jeg vil gerne sige, den der Feed the Beast Unleashed-serie, den er gået lidt død nu. Jeg kan se, jeg har ikke lavet video i lang tid. Af den årsag, så jeg ikke lige kommet ind på det. Jeg ser mig markedet af det. Men nu er jeg i gang igen. Synes jeg, der er sådan forfra. Jeg starter en ny Terraria-serie. Ja. Ja, det kunne være meget sjovt, og så skal jeg nok selvfølgelig også komme i gang med Feed the Beast eller noget samtidig, ikke? Men i hvert fald, ja, det glæder mig meget til i hvert fald. Det er meget fedt at lave det, og nu går vi i gang. Og jeg laver hold min mand. Bum, skin. Helvede, nej. Ja. Så er helt sort. Ja. Perfekt, du af. Sådan der. Ja, passer fint. Close shirt. Hvad har jeg nu? Jeg er blå. Så tager jeg lige blå nu. Så. Undershirt. Nu er det også nødvendigt. Hvad plejer jeg at have? Jeg plejer at have brunt. Mørk i det. Ja, jeg behøver ikke så fan og alt muligt. Jeg styrer også fat i noget bag. Bare lige hurtigt, bum, ja, men jeg regner med, at det her, det bliver sjovt. Hvad skal jeg have, okay, så tag random navn, så, grise, men, DK. Og de andre, det er min testmænd og sådan noget. Testværd og sådan noget pæs. Ja, jeg har allerede prøvet det lidt før. Jeg har spillet en lille smule. Og stor verden, det tænker jeg, det skal fint. Okay. Lidt. Og jeg skal lige være vant til den nye tastatur her. Let's play. Bare let's play, skulle jeg. Okay. Skal lige blive færdig selvfølgelig. Come on. Generating jungle. Ja. Og det var også den der nye ting. 1-2. Sådan lidt tid siden, ikke? Men ja. Der er mange nye ting med. Men i hvert fald. En ny serie, det kunne blive meget sjovt det her. Jeg vil lave en serie med Terraria. Kan vi se hvordan det går. Og jeg regner med, at hver episode skal være cirka 20 minutter. Det må være fint, altså. Ja, 20 minutter. Okay, jamen jeg har ikke et stopord. Så, godt så, lad os starte nu. Okay, så regner jeg med. Let's play. Så har jeg stopord lige her. Så jeg kunne se, hvor langt det der går. Okay. Så må jeg loade. Bum. Oh yeah. Så, jeg regner, at vi skal have noget træ. Oh shit, træ. Oh shit, træ. En kanin med slanko. Hvad fanden? Skulle jeg ikke lige se, hvad det er? Okay. Vi har træ. Det der er Bob. Det er på Skyler, ikke? Jo, Marty. Reading, skridsmand, det går. Hvis jeg så vil engang help you with. Nej. Du skal dø. Haha, okay. Ups, det er escape der, jo. Fashion table. Shit, mand, der går noget hurtigt i gang. Okay. Jeg har plejet til at lave mit hus. Jeg synes, i hvert fald den her verden, du skal lave vores hus lige der, hvor vi spawner. Det plejer altid at være en god idé. Spawner vi altid her. For eksempel, hvis vi får et spejl, så er det jo sygt smart. Come on. Det er et æren. Ja, der var et æren. Okay. It's hard to disturb, man, to get the real shit.
døde kaniner på min have. Nej. Det har vi sgu ikke tid til det der nabo. Jeg håber ikke, min nabo er morder. Det er ikke det bedste, hva'? Specielt ikke min selv. Nå. Yeah. Lad os have noget lys. Fdish. Hvor har jeg lavet brugt faklerne? Det er sådan, ja, 3 fakler, og sådan, så lang tid. Brugte så lang tid på det, og så 3 sekunder efter. Nogle fakler hen. Nå, det er der. Jeg har allerede brugt dem alle sammen. Nej. Eller en årsag, så... Ja, jeg er allerede godt i gang med at lave et hus. Jeg er allerede godt i gang med at lave et hus. Ja. Jeg mener, vi selvfølgelig jo. Vi tager over lidt plan. Okay. Nu vil jeg se. Har det her. Og sådan en lille fin vej. Det skal shape af fint. Haha. Okay. Lad os se. Bam. Og en økse dark 3. Fanden. Jo. Nej. Faktisk ikke sådan her. Bruger en økse til at... Eller en hakke... Ikke økse. Det er normalt. En hakke til at 3. Pickaxe her. Det er i hvert fald ikke lige mere realistiske, men ja. Okay. Lad os lige få havet det i jord her. Og lad os starte med et meget simpelt sådan der. Meget simpelt og meget vildt. Det kan være helt perfekt, ikke? Og hvad fanden er det? Det er en fugl. Lige nu mere en flyvende and, men det er nok det samme. Okay. First level is right here. Nå jo, man kan også gøre det her. Okay. Kan jeg komme herop? Jo. Jeg vil videre. Okay. Jeg har lavet en plan her. Gør sådan her. Okay. Her laver vi 2 platformer. Der. 2 mere. Og 2 fakler. Nej, så flere. Okay, og så her kommer der sådan en lille vej ind. Ja. Det er bare lige til nogle ekstra rum her. Og der, og så faktisk der, og faktisk der. Og så hele vejen op der. B. Og så sådan den der, og så laver vi sådan en der. Den skal jeg herud. Så. Hvor er det? Live weekend is slightly intense. Alright, that's good for me. Det er fint. Shit, det lå på 5 minutter. Det er meget. Nå. Jamen, tiden flyver jo afsted, som alle ved. Okay. Det var i hvert fald nok, vil jeg lige sige. Der er ikke nogen karma. Hvad fanden? Wasn't expected. I want this shit to be white, you know, to pass. Just sit right here. Oh yeah. So I'd like to hear. Boom, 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 boom. Okay, boom. Shit, I'm about to be going. Okay. I bygger her. Okay. Her. Og jeg bygger her. Bum. Okay. Så bare lige følge det herud, ikke? Ikke men lige skal være på alle sammen lus. Nej. Okay. Sådan der. Okay. Det var det. Det vigtigste af alt, man altid har. Det regner jeg vel med er en mine. Ja, selvfølgelig. En mine. Et øjeblik. Det var det. Bitch. Nå, okay. Så var det. Ja.
Øj, hvad fuck. Lad os lave mine lige her. Og selvfølgelig kommer jeg til at tage. Ellers skal andre monster komme ind. Det skal du ikke have. Du skal langt ned. Yeah. Øj. Eller vent. Ej, det er ikke smart. Nu kan jeg komme op igen. Jeg ved det bliver sådan der. Jeg tænker bare, sådan der. Måske skulle vi lige udforske vores verden lidt. Jeg begyndte det. Jeg kan lige se at gå rundt, så man kan finde nogle kister her. Eller i hvert fald lige udforske. Finde nogle forskellige ting. Jo. Øj. Ja. It's looking good, man. Nej, jeg kan godt være sværklag. Well, let's see about something beautiful here. Ræb. Det regner jo også med et lyre ting. Hvad det jeg kan se, hvad er det? En kiste. Hard liming er også bil. Nice. Okay. Lad os se. Så nu har jeg en kiste og sådan en dims der. Det gør så, at jeg kan glide med væggen. Og den giver en defense. Der er allerede en defense. Jeg har kun sådan klør på. Ja, det hjælper også meget. Nej. Nå jo, skulle jeg også tænde det. Eller er det ikke? Jo, det er tændt. Fuck, jeg kan godt gætte. Nej. Ja. Fuck. Nej. Nu. Og hvad er det her? Jern. Hvor er jern den her verden? Hvor er det? Det er jo egentlig første gang jeg oplever det. En af mine andre verden, det tror jeg nok. Der er overhovedet noget jern i, sært. Fuck that. Let's don't know what we wanna do now. Der. Jeg skal bare lige hakke alt jernet her. Komme op og få den der slime til at skride. Den giver stjerner! Wow! Shit. Ja, okay. Det går meget godt. Hvad fanden laver jeg gang? Jeg skal bare gå op og ned med pine-testerne, eller... Nej, god-testerne. WS. Hvor var vi ned? Øj, lad mig se. Bene. Da-da-dam. Die potato. Nej. Øj. Ræb. Ræb. Yeah. Motor baba. Aha. Jeg skal bare ræbe over det hele. Nå, nu kan jeg gøre det der. Det vil sige, at jeg godt kommer op ad høje bakker, hvis jeg kommer land. Kan jeg lige hoppe ekstra. Græsker. Nå, jeg skulle nu også have med en Harvey. Sådan en græsker. Græsker? Nå, det er noget, der kun er med i sådan noget Halloween, eller jeg ved ikke om... jeg skal opdatere for at fjernes igen. Glowstick, granater, ræb, ninja-stjerner. Ninja-stjerner er så dejlige. Live up potions. Det skal jeg godt have. Og Jason der er godt med. Jeg bare alt skal hakkes med en hakker. Ja. Øj. Hvad er i ræben? Det er allerede over 100 ræb. Det er meget. Okay. Op her. Videre hen. Lad os se.
et bjerg. Jeg skal op ad det lille fine bjerg. Okay. Okay. Yeah. Shit. What hell's that? Op her. Rasker. Og så skal vi lige have med noget mere træ eller en tilfældig årsag. Videre. Okay. En hule. En kiste. Paraply. Nå jo, det er sådan en, vi kan holde af. You will fall slower while holding this. Det er vel smart nok, regner med. Okay, videre. Zombie! Ved du hvad? Friendly man. Hule. En dødven, indeed. Okay. Og 10. Want the shit, you know. Wait. Nej. Tin. Skal nu iterere. Så får komme længere op. Lidt mere op, eller? Hvad er det for en verden? Hå? Ja, så skifter baggrundsskud. Og der kan jeg ikke se noget. Så går jeg ned. Det var sjovt, at jeg allerede fandt guld. Så skal man sgu da længere ned. Spindevæv. Hvad er det? Ja, hvad er det der, jeg kan sige en syne lige dernede? Som forhåbentlig er en... Som jeg i hvert fald slet ikke regner med en guldkiste. En giant boomerang. Amber. Det her. Og så selve kisten selvfølgelig. Det var det bedste. Boomerang. Holdet af et våben, der skader... Et kastevåben, der skader mest. Sådan plejer det aldrig at være. Jeg tror jeg gør sådan der, måske lidt underligt setup, men ja, det må holde os lige indtil videre. Nå nej, det er sgu lidt længere ned. Og til. Okay, hvad fanden, jeg skal lige hurtigt se tiden. Mens håber jeg lige hakker. Okay. 20 minutter er allerede gået. Jeg regner selvfølgelig. Jeg vil selvfølgelig gerne have alle episoden på en præcis tid. Jeg skal selvfølgelig gøre mit bedste for at holde på. Eller holde styr på. Nå. Lad os lige pakke alt det her. Mere jern. Jeg ved det. Hvad? Bare alle slags forskellige boomeranger. Eller, ikke boomeranger, men slime. Men det ser sjovt ud. Det kan jeg lige sige. Så dør de selvfølgelig alle sammen på samme tid. Ja. Og så skal jeg have til at træne på igen. Nej! Selvfølgelig er den gule farligst. For mig i hvert fald. Ja. Og den her serie får nok også en ende på den tidspunkt. Når man sådan bare har fået hele lortet. Ja. Bare nu skal til baggrunden også. Hop. Jeg skal i baggrunden og ned igen. Hyggelig. Dejlig. Okay. Lad os få færdig noget til en. Yeah.
Platinum. Nice egentlig. Jeg ved, at man kan lave gode ting ud af det. Altså, rigtig gode ting, ikke? Jeg har 36. Hvad er det deroppe? Lige noget ligner og eller andet, hvad nu det lige til eller noget pis. Jeg burde kunne finde dem. Jo, de der år, synes jeg, plejer at være mange af i Corruption. Og jeg kan se, at vi allerede snart skal til at slutte. Okay. Fint. Nej. Nej. Damn. Fik sådan bare et lille chok. Nå, så kommer jeg sgu tilbage. Det var smart nok. Aha. Det var sådan, det var. Og så bare, jeg kommer sgu tilbage. Så er jeg lavet igen, ikke? Skal alle kisterne, altså fylder det bare i lortet. Oj, nej. Ikke der. Og pas også perfekt med, at vi kommer tilbage. Slut lige om 3 sekunder. Lige om lidt i hvert fald. Nå, men inden da vil jeg gerne lige hurtigt have jeg vil gerne lige have lavet. Det var meningen at jeg skulle have lavet en ovn. Der er jo stenene, men så tror jeg nok at jeg tror faktum til min her nok. Nu kan jeg ikke lige se ham mere. Crafting. Stenet. Ja, wooden arrows. Aspect block. NSS. Running speed. Nice. Wayblock. Det er nice. Show core. Går bare et lort her. Hvad er det lavet for noget? Ja, nogen. 4. En bolt. Det er nice. Nej. Nej. Er der ikke et eller andet, jeg gerne lige bare lige no, jeg kan lige gå ind her, så jeg kan vente sig. Jeg måske lige hakke det her til endda. Eventuelt. Men tiden bare fløj afsted, altså. Okay, jo, nu skal jeg ikke bare op. Øj. 3. Men det er spændende i. Nå. Jeg smutter lige hurtigt tilbage, og så bliver det, så ja, stopper vi. Okay. Ja. Nu skal vi sådan til at stoppe, men tak fordi I så med. Og i hvert fald indtil næste gang. Ja. Så ses vi. Hej hej.